Det er Alex. Velkommen tilbage til vores Sky Factory 4-serie her. Jeg har fundet ud af, at man kan samle dyr op. Så hvis jeg stiller ham her ved at højreklikke og går hen til ham og holder shift nede og højreklikke, så kan jeg faktisk samle ham op. Så de dyr, der slipper ud, for eksempel fra en dyrefarm herinde, så kan jeg gå hen og samle en af dem op. Sådan. Så har jeg en gris i hånden, sådan. Og så kan jeg bare sætte ham ind igen, måske. Ja, hvis der er plads til ham derinde. Det tror jeg ikke, der er. Okay, han må bo lige her. Okay. Og så har jeg også fundet ud af, at hvis du går hen til dem her og hopper, og så sneaker, så kan du hoppe igen. Se om jeg kan gøre det. Sådan. Så kan du hoppe over de her. Så behøver du ikke bruge lover. Du skal bare lige få timingen til at fungere. Så kan du simpelthen hoppe over fences. Det er ret fedt. Så det er noget af det, jeg har rodet lidt med siden sidst. Så har jeg heroppe, har jeg været i gang. Fordi de her gister her, de bliver rimelig hurtigt fyldt. Så har jeg lavet en kiste foran, hvor jeg putter ting i, som begynder at fylde kisten op her. For eksempel den her, der kunne jeg putte. Der kunne jeg putte de her ting i, og de her ting. Hvis den begynder at blive fyldt, nu er den her ikke ved at være fyldt, så det er ikke noget problem. Men nogle af de andre, de er jo ved at være det. Og så har jeg craftet det, man laver ud fra deres produkter, og så har jeg puttet det i. Så for eksempel, se, vi har bone her. Der bruger du bone resin og de her acorn, og så kan du lave bone blocks her. Så det har jeg været i gang med, sådan, så jeg har mere plads til de ting, der er her i. Lapis er der også ved at være fyldt, så jeg har craftet dem alle sammen og puttet dem her i. Og så videre, og så videre. Så den kiste, der er foran, der er resultatet af det, der er herinde i. Hvis man kan sige det sådan. Så jeg har noget guld her, vi kan smelte, hvis jeg kommer til at mangle det. Så det var lidt af det, jeg har rodet med. Så har jeg smeltet alle de diamanter ned, jeg har. Så jeg er ved at have en del diamanter efterhånden. Så hvis vi kigger herinde, så har jeg 29 blokke og 41 herovre. Så lavede man en diamantbue, fordi jeg var træt af, at jeg ikke kunne angribe, når vi var inde i Nether. Så jeg lavede mig en bue, og så har jeg lavet pile, og det viser sig, at ham herovre, han sælger faktisk... hvad er det? Seed? Den her. Så man kan finde den. Prøv at se. Jeg fandt den tidligere. Fjer. Hvis jeg giver ham flint, så kan jeg få fjer, og så med fjer kan jeg crafte... Det er seeds, dem du får fra dem her, de her gutter her. De her seeds her, jeg kan lige smide dem der ind. Og så her kan jeg putte seeds ind i den her. Boop. Og så kan jeg vælge, at jeg vil have fjer for dem. Sådan. Og så kan jeg købe dem, og så kan jeg crafte pile af dem. Og det har jeg gjort. Jeg har en masse pile nu, og har også været inde i Nether. Og jeg har faktisk arbejdet en lille smule derinde, vi kan lige prøve at smutte ind og kigge. jeg kan lige slå den der F7 fra, fordi der er ikke lyst nogen steder herinde. Sådan. Så har jeg faktisk lavet et fladt område her. Jeg skal lige se, om jeg kan lade være med at ramme pigmenten her gang. Sidste gang, der kastede æg og ramte den zombie pigment, så kom de alle sammen efter mig. Men her har jeg lavet et fladt område, og så har jeg veinmined ovenover. Sådan så jeg kan se ghast, når de begynder at skyde efter mig. Og også sådan så, at når monster de kommer hen til mig, så er der et sted, hvor jeg kan slås med dem. Se, nu har vi den her bue her, den er faktisk ret vild. Prøv at se, den zoomer også ind. Og så gør den rigtig, rigtig meget skade. Det er rigtig fedt. Og hernede har jeg haft en vandspand med. Det har jeg selvfølgelig ikke med lige nu. Hvad var det? Wither dust, okay. Og så har jeg... der er noget mere af det her. Det kan vi lige tage. Sådan. Så har jeg lavet et område hernede, hvor jeg har vand over det hele. Og så kan vi gå hernede. Og hvis vi... sådan. Næh, lad være. Hvis vi så falder ned herfra, så ryger vi ikke i lavaen, men så ryger vi bare ned på det her obsidian, og så burde vi kunne få vores... Så burde vi kunne få vores ting tilbage. Så det har jeg gjort hele vejen rundt her, og det har faktisk også gjort det til mere eller mindre en mobfarm hernede. Så hvis jeg kigger her, så spawner der en hel masse mobs hernede, så hvis jeg mangler noget, så kan jeg gå herned. Så det har jeg gjort. Jeg har forsøgt at få et Wither Skeleton Skull eller et eller andet interessant, men jeg har ikke fået noget som... Jeg har ikke fået noget som helst endnu. Hold op. Der er en mere gut her. Så nu vil jeg lige se, om jeg kan komme ud herfra igen. Og jeg har lavet en masse af de her hacker her. De der party-hacker. De koster kun én diamant, så jeg har bare lavet en hel masse af dem, så de ryger hurtigt... de går hurtigt i stykker, når du vein-miner hernede i Nether. Så jeg har bare lavet en masse af dem. Også fordi jeg kommer hele tiden til at højreklikke med dem, og så sætter jeg en kage, og det koster 1000. Så nu har jeg selvfølgelig glemt en vandspand, men det er ellers det, jeg har brugt, hver gang der er gået ild i mig, så har jeg sat en vandspand, og så har jeg kunnet overleve på den måde. Jeg skal lige se, om jeg kan komme ud herfra. Nej.
Nej, jeg er her ikke. Se mig ikke. Look back. Oh, okay. Dig. Og det er altid en two-hit kill, den her. Det er rigtig fedt. Og nu fik vi fik nogle blaze rods. Det var dejligt. Så det har været i gang med herinde. Jeg har ikke været over i et fortress endnu. Det gør vi nok her snart på et tidspunkt. Men i dag vil jeg prøve at lege med noget andet. Jeg har siddet og researchet lidt på den her modpack her. For at se, hvad vi kan gøre herinde. Lige lægge de her ting fra mig. Oops. Alle de her det ting, jeg har fået i Nether. Jeg har også Vain Mind Obsidian, så nu har jeg en hel masse af det. Og jeg har Ardite og Kobold, så det er rigtig godt. Så har jeg faktisk lavet en sapling eller to. Jeg har lavet en... jeg tror, vi lavede en nickel sammen. Og så har jeg lavet en emerald sapling her. Og det var ikke så svært. Tin nickel og en diamond sapling, det havde vi. Og den her green slime, den laver du ved at tage sådan et congealed slime, som vi får fra den anden sapling. Og så sand og dirt. Så får du den her, som du så koger. Og så får du en af de her green slime crystals, som vi så kan lave en emerald sapling. Og den har vi så puttet her i. Og den har så stået her og lavet en hel masse. Så nu har jeg faktisk nogle emeralds. Hvordan er det nu, man gør det? Er det dem her, man skal bruge? Ja, det er så. Hvis vi tager dem ud. Og så har jeg sat crafting tables over det hele. Sådan. Så smider den der ind i. Så nu har vi emerald. Nu burde vi faktisk kunne lave en emerald cast. Det ville være rigtig fedt, så vi begynder at hælde diamant ud en af gangen, i stedet for en hel blok af gangen. Hvad har vi herinde nu? Jeg ser to nuggets, der holder ikke til noget som helst. Der er noget... Lad os bare få det der ned, og så få... Vi skal have to guld. Jeg tror nok, det koster to at lave en cast. Så tager vi den der ud, og så kan vi putte en af dem her i. Boop. Og så hælde den der derind i, så skal de lige koge. Og imens så vil jeg prøve at gå i gang med den her, der hedder en chest builder. Der skal vi bruge en kiste, to levers og noget iron. Det kan vi lige tage herind. Vi har noget iron der. Og så jeg tror ikke, vi skal bruge det der. Jeg skal bruge noget cobblestone. Jeg har noget på mig. Og en stik, det kan vi tage derovre fra. Og så laver vi lige et sådan et der mere. Og så skal vi have en kiste. Der. Så kan vi lige tage det der væk. Og så kan vi nemlig lave den her. Og som så jeg har forstået, så er den rigtig fed. Vi bruger den til at lave nogle vilde ting. Så herinde kan vi bygge kister. Hvis vi kigger på en almindelig kiste nu. Bare sådan en her. Den har 9 hen og 3 ned. Der er 27 pladser, som I måske ved. Sådan. Og det er 9 gange 3, det her er en almindelig kiste. Og det koster det her at lave den, hvis jeg laver en almindelig kiste. Så kan jeg vælge, hvad farve den skal være. Hvis vi nu laver en fed... hvad skal vi lave? Jeg ved ikke, vi kan bare lave en hue 360 rød, det kan jeg godt lide. Men vi kan simpelthen lave den kæmpe stor. Så 24 rækker i stedet for 9. Og så 12... eller columns. Og så 12 rækker. Så koster det 18 af de der kister, dem har vi der. 64 jern, så skal vi have noget mere jern. Har vi ikke noget? Jo, vi har noget mere her. Sådan. Boop. Så kan vi smide det ind i. Så skal vi bruge 64 fences og 4 clay. Jeg mener, jeg har noget clay her et eller andet sted. Ja, der. 4 af dem. Og så skal vi bruge nogle fences. Så skal vi lige have noget træ. Sådan. Lav det om til sådan nogle ting her. Og så tage et par... stakke mere af det derovre. Og så sige fence. Det der. Boop. Og der skal vi bruge 64. Så. Okay. Og så clay. Og så kan jeg trykke på build, mener jeg. Vi kan også lave backpacks, men lad os prøve at lave den her. Hvad står der? Not retaining. Så når vi ødelægger den, så popper alle tingene ud. Men det vidste vi sådan set godt. Det gør de fleste kister. Men prøv at se den her kiste. Er I klar? Det er en dobbelt kiste. Det er den her, vi lige har bygget. Bam! 24 gange 12. Det er helt vildt så meget, der kan være i den her. Så dem skal vi til at bruge fremover. Så det er rigtig fedt. Lad os se, hvad med det herinde. Der skal vi have guld. Og så kan vi hælde det over den der. Jeg tror lige, jeg henter noget diamant imens. Fordi ved at se, om jeg kan smelte det der diamant. Vi har ikke så meget lige nu. Jeg har kun lidt resin her. Okay. Smid det derinde i. Se, den har faktisk hældt noget diamant ud her i. Ned i den der cast. Vi smider det derinde i for nu. Og den der måske. Og så når det der smelter, så burde det 5 blokke. Vi kan hælde en blok ud, mens vi venter på det der diamant. Yes. Okay, jeg laver lige et lille klip, så kommer vi tilbage. Vi skal også prøve noget andet nyt i dag, nemlig.
Okay, lad os prøve at se. Så tager det der nu. Ja, se, nu begynder den at hælde ud. Og så burde den lave en diamant herinde. Hvor mange har vi lige nu? Vi har 41. Så når den er færdig med at koge, så burde den blive færdig, og så har vi en mere derinde. Fedt. Det jeg godt kunne tænke mig at prøve i dag andet, det er noget, der hedder Simple... Hvad er det, det hedder? Simple Storage Network. Det er en lille smule, eller Refined Storage, så det kan vi prøve at starte med. Vi starter med at lave nogle storage cables, og der skal vi have noget sten. Jeg synes, jeg kogte noget tidligere. Der. Og der skal vi bruge nogle half slabs nemlig. Og det er den gamle opskrift, hvor vi kan lave dem på den her måde. Det kan man ikke længere. Nu skal du koge stenene først. Okay. Og så skal vi have noget jern. Har vi 42 diamant? Nå, jeg ser, nu har vi 42 den gang med at koge den næste. Det er fedt. Boop. Dejligt. Okay. Nå, jern. Der. Sådan. Vi skal lige bruge de her kabler. Storage cables. Lad os prøve at lave, hvor mange kan vi lave? En stak. Det er sikkert rigeligt. Så det her ud. Så skal vi lave en network master her. Der skal vi bruge de der kabler, vi lige har lavet. En diamant og så noget quartz. Så lad os snuppe nogle diamanter her. Noget quartz. Jeg beklager, hvis I kunne høre hundene udenfor. Det er simpelthen for varmt til at have vinduet lukket. Eller døren er det i mit tilfælde. Sådan. Og så har vi en network master. Og så skal vi lave den her storage quest. Så skal vi have et crafting table og noget guld. Det var ikke guld, det var elektrum. Der, guld. Jeg kom til at lave alt for meget elektrum. Det smuttede for mig. Jeg smed bare det hele derind og glemte, at det blandede sig. Så lad os sætte det der væk. Og så skal vi have et crafting table. Jeg synes, jeg lavede en hel masse på et tidspunkt. Jeg har nok brugt dem alle sammen. Så vi laver bare lige et nyt. Det kan vi godt finde ud af. Words. Sådan. Og hvor var det? Det var den der, ikke? Så har vi den der. Så har vi de her to. Så skal vi lave noget, der hedder Storage Link Cable. Der skal vi bruge de her link cables og så en kiste. Og det er på den måde, du kan forbinde andet storage til det her storage system. Så havde jeg ikke lavet flere... Jeg kan ikke se kisterne. Så laver vi lige nogle kister her. Det er ikke svært. Vi tager bare en stak af det her og gør sådan. Boop. Og så kan vi lave nogle af de her storage link cable her. Man kan jo 56, det var måske i overkanten. Pyt med det. Godt, så det vi kan gøre, det skal ikke stå her, men nu viser jeg det bare lige her. Så hvis vi tager network masteren og stiller for eksempel her, og så det her request table ovenpå, og så tager vi en af de her link cables og forbinder til den der kiste her. Den her store kiste, vi lavede lige før. På den her kan vi så sætte priority op, ligesom vi, I ved, man kan gøre med det andet, hvad hedder det? Refined storage, og jeg mener også med applied logistics, som vi skal til at lave senere hen. Så nu kan vi kigge herinde i. Lad os lige prøve at clear det der. Der er ikke noget lige nu. Hvis jeg smider noget ind i den der, sådan her, for eksempel alle de her ting, så ryger der over i den her kiste her. Og jeg kan tilgå det herfra også. Jeg kan bare tage det ud igen på den måde, og så tager den det ud af kisten. Så det er en rigtig fed måde at lave den på. Så kan vi lave en masse af dem her og lave en masse storage på den måde. Der var noget andet, vi kunne gøre også simple. Vi kan nemlig lave sådan en... den her. Der skal vi lave nogle import cables, export cables og noget guld. Havde vi ikke noget guld derinde? Lad os prøve at smide det her ting derind. Det der. Og hvad skal vi bruge for at lave import cables? Lad os se, vi skal bruge en hopper og en piston. Så vi skal bruge noget mere jern. Tag noget af det der. Jeg har fået nogle af de her, a little something. Jeg craftede noget på et bestemt tidspunkt på dagen, der står her. Craft open computer items. Jeg tror faktisk, det er jo diamantblokker, jeg craftede. Og så får jeg en present. Jeg ved ikke, hvad det er. Vi kan prøve at åbne dem sammen senere. Vi kan prøve at tage noget guld med. Vi regner med at flytte alt det derover. Og så mener jeg, at vi kan craft herover. Så hvis vi lige gør sådan her. Så man kan ikke bede den om at... Lade være med at... Ja, godt. Fordi jeg kan ikke lide, at den, det, jeg skriver, når jeg søger hernede, at det også kommer her. Jeg kan godt lide, at jeg har to steder, jeg kan søge. Så nu har vi noget guld der. Vi kan putte det der derop. Vi kan lave en stak jern. Så lad os prøve at se, om vi kan lave nogle af de her. Den der. Så skal vi først lave en hopper.
Kan vi gøre det herinde? Hvor mange skulle vi bruge? 2, tror jeg nok. Og så kan vi lave de der. Simpelthen har vi ikke dem? Eller har jeg brugt dem alle sammen? De der storage cable. Ja, så er jeg kommet til at bruge dem alle sammen. Lad os, så må vi lave nogle af dem. Det kan vi godt. Vi laver bare... vi kunne lave 16. Okay, så kan vi måske lave dem her nu. Okay, vi laver bare nogle stykker. Jeg ved ikke, hvor mange vi skal bruge. Så skal vi have det her. Der skal vi lave pistons. Så der mangler vi træ og redstone. Det kan vi i hvert fald godt fikse. Lad os tage en stak træ, og så hente noget redstone. Ja. Der er noget. Ja, der er stadig ved at komme noget ind. Det går nok. Vi tager bare det hele her. Sådan. Fordi vi kan bare lave nogle flere af de der kæmpe kister, og så opbevare det hele der i. Okay, så lad os putte det her der ind. Clear. Lav noget af det her om. Sådan. Og lave noget af det her om. Og så se om vi kan lave en piston. Vi skal lave 2. Og så skal vi bruge dem der. Så laver vi også bare 8 af dem. Har vi så nok nu? Nej, vi mangler. Hvad mangler vi nu? Mangler vi det der igen? For lige vælt. Skal lave nogle af dem her. Sådan. Og så kan vi lave nogle flere. Dem der, vi skal åbenbart bruge dem hele tiden. De her storage cables her. Så det er nemt. Det er fedt, at vi kan craft på den her måde nu. Nu har vi den her remote her. Den fungerer ikke lige nu. Jeg tror, det er fordi, jeg skal shift højklik på den der nede. Jeg ser, nu står der use to access the network 64 block distance. Så nu kan jeg løbe helt hen i den anden ende af min base herinde. Ups. Og højreklik, og så har jeg adgang til alle mine ting, der ligger over den kiste derovre. Det betyder også, at hvis jeg samler et eller andet op herovre fra, nogle pinde for eksempel, så kan jeg smide det ind i mit storage, selvom jeg står langt væk fra vores storage system derovre. Det er rigtig fedt, det kan jeg godt lide. Lad os prøve at se, hvad det her, vi her gaver her, det er for noget. Skal jeg højreklik på gulvet, eller? Button group. Op i luften. Numeric keypad. Sign IO upgrade. Det er alle sammen open computers ting. Åbner bare lige dem alle sammen. Memory tier 2. Diskplatter. Hard disk drive. Okay. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge noget af alt det her til. Men det er åbenbart noget for open computers. Så det var ikke så vanvittigt spændende, så jeg håbede på. Jeg vil vente med at gøre det til at være sammen med jer. Jeg har også lavet sådan en diamond pixel her, som bare var 3 diamant tools slået sammen til 1. Og så kan jeg gøre alle de her ting. Jeg kan mine, jeg kan fælde træer og sådan noget, og så grave selvfølgelig. Sådan. Så det var rigtig fedt, nu har vi fået lavet sådan et slags storage system, så kan jeg flytte alle de her ting ind i det. Så jeg tror faktisk måske, at jeg skal flytte det her system, der er der, tage det ned og smide det hele ind i den der. Det tror jeg lige vil arbejde lidt på. Sådan, så har jeg fået flyttet alle de ting, der var her rundt om. Der er stadigvæk nogle ting herovre, nogle saplings og seared brick og cobblestone og sådan noget. Jeg tror bare, jeg lader det være for nu, hvad er det, vi har herinde. Og det er rigtigt, den er fyldt med cobblestone. Bare sådan, hvis nu. Men nu har jeg det hele herinde. Desværre så den her, vi lavede, den her storage remote, den... What? Hvorfor duer den nu? Jeg prøvede tidligere, og der duede den ikke. Jeg havde lavet, sådan jeg skulle lave en ny. Men nu duer den åbenbart. 2568, er det rigtigt? 2568, ja, jeg kigger herover, der er mine koordinater. Okay, men jeg prøvede at shift højklik igen på den her, for at skifte den fra den stod derover til at flytte den her, men det virkede ikke, så jeg ville egentlig have lavet den ny, men nu virker det af en eller anden grund, så. Men det var fedt nok. Så nu har jeg flyttet det hele. Der er noget, jeg vil prøve, hvis vi tager en af dem her. Sådan. Fik vi det hele? Jeg tror, det var vist det meste. Det flyver ud over det hele. Så vi skal nok gøre det et andet sted. Men prøv at vise jer noget, jeg så i en video. For de her crushing tops her, hvis du vil have det ud der i det, så tror jeg, du skal shift højreklik, ja. Så kan du fjerne, hvad der er i det. Det væske, der er, og så kan du putte noget andet i, hvis du har brug for det. Så. Okay, vi skal prøve at lave noget, der hedder snat, som er... Det er egentlig bare 2 sand oven på hinanden på den her måde. Så vi prøver at lave et par stykker af dem, og så vil jeg lave en klok mere. Sådan en her. Boop. Og der skal vi lige lave sådan en der først. Okay. Og så sådan en. Og så skal vi have...
Så skal vi have det der sugar cane. Jeg kommer bare til at komme til at putte det her ind i en af dem. Og så har vi, hvad hedder det andet? Kaktus. Det er ikke her. Jeg tror det er herovre. Ja, vi har en her. Godt. Og så skal jeg bruge en spand vand. Det har vi derovre. Så hvis vi nu gør, lad os prøve at gøre det. Flyt den der. Sæt den her op, så vi ikke får noget, der spawner. Så vil jeg prøve at lave det her snat. Det skulle være sådan noget super halløjsa. Og så skal vi have vand, ellers så kan vi ikke få det der sugarcane til at vokse nemlig. Og det skulle vokse hurtigere af sig selv på den her. Så udover at hvis det står på sand, så vokser det i en bestemt fart. Hvis det står på det her snat, så vokser det endnu hurtigere. Og så kan vi tage det her kaktus og sætte på den anden. Og så er det sådan, at hvis du giver den et redstone signal, det her snat her, så vil det der ovenpå, det vil vokse hurtigere. Så hvis vi prøver at sætte den her, så skruer den her helt ned på ingenting. Okay. Så vokser det pænt hurtigt. Fordi den her, den står og blinker hele tiden. Kan jeg se, det er den laveste. Og den der, den kan blive 32 høj, og den der, den bliver ved med at vokse. Den bliver med at vokse, til den kommer op til build limit, altså 256. Så det kan godt være, at man kunne lave en eller anden form for farm ud af det her. Det kunne måske være meget skægt. Men det her, det vokser i hvert fald latterligt hurtigt, når du giver den sådan en redstone-signal. Ja, så det vil jeg bare lige vise jer. Ikke, at jeg skal bruge det lige nu, men jeg vil bare lige vise jer, at det kan man. Så, yes, det synes jeg var lidt sjovt. Lad os putte alt det her tilbage i vores kasser. Jeg tænker, inden vi afslutter det her afsnit, så vil jeg lige hurtigt tage et smut ind i en nether, for at se, om vi kan kigge ind i en af de der fortresses, nether ward og sådan noget. Og så vil jeg tage en spand vand med, men så kommer jeg i tanke om, at der er noget, der hedder en bucket mod, der hedder mod buckets. Og der kan du lave alle mulige spande, som kan have mere end én spand af væsken i ad gangen. Så for eksempel, hvis du laver en obsidian, så kan den have tre spande vand, eller lapis, eller hedder det lava, eller hvad det nu er. Vi kan faktisk lave en derude af diamond, den giver 10. Lad os prøve at se, silver, 6, steel, inferium, supremium, se, 32, og insanium, jeg ved ikke, hvad man laver insanium. Okay, det er ikke noget, vi kan lave. Ardite og kobold, det kan holde 9, og hvis vi laver manual, så kan den lave 16, men jeg tænker, vi kan prøve at lave en diamantspand. Sådan, og så putte den der ind. Nu har vi jo masser af diamanter, og vi vokser dem faktisk. Så tror jeg nok, jeg bare kan... 5, 6... 7, 8, 9, 10. Det er ret smart, synes jeg. Så kan vi prøve at gå herind. Og jeg har også læst lidt om, hvorfor at vi kan putte vand herind. Det her, det er ikke en rigtig nether. Det er sådan en simuleret nether. Og det er derfor, vi kan putte vand herind. Og det er også derfor, at den almindelige netherportal, den ikke fungerer. Der er nogen, der spurgte, hvorfor laver du ikke bare en netherportal? Det fungerer ikke i den her modpack. Du kan ikke komme til det normale nether. Så det vil jeg bare lige fortælle. Lad os prøve at se, om vi kan komme ned herhenne. Jeg kan lige gøre sådan her. Jeg så samle dem op igen. Au, lad være. Ja, og kan jeg stadigvæk samle dem op igen. Okay. Og jeg har gjort det her før, simpelthen for at skylle monsterne ned væk fra kanten her. Og blazes, de kan virkelig ikke lide vand. Det går ondt på dem, når de får våde tæer. Du skal holde op med det der. Sådan. Sådan, godt. Jeg vil simpelthen ikke komme derover og så op. Så vi skal helt ned, herned til vandet. Så kan vi svømme hele vejen ned af det her. Ja, ja. Det er godt med dig. Jeg er i vand, du kan ikke gøre mig noget. Hvad er de sure over? Jeg ved ikke, hvad de der pigmen de er sure over. Sådan. Og så vil jeg se, om jeg kan komme hele vejen over til en af dem derovre. Se vandet, det kommer ned, det er smukt. Der. Åh, det bliver godt, hvis vi kan enchant. Jeg tror, jeg læste noget om, at hvis du skal enchant, så skal du vist nok... du skal lave sådan noget auto-enchanting, hvor du så putter XP og bøger ind i sådan et auto-enchanting-bord. Og så enchanter den for dig. Og så kan du lave en disenchanter, hvor du så tager din chance af en ting, du gerne vil bruge. Og putter det på... Jeg er ikke helt sikker. Det må vi se på, når vi kommer til det. Kan vi snart? Ja, jeg tror snart, vi er der. Kan vi så komme op? Vi kan komme op af den her. Okay. Spis noget brød. Eller
kartofler det i det her tilfælde. Og så se om vi kan komme op her. Og se om der er noget spændende her. Det er ikke engang sikkert, at der er noget spændende. Men vi har ikke noget netherwart, og jeg har ikke fået soul sand endnu. Jeg ved ikke, om vi måske kan finde det her. Og hvis vi kan finde en af de rum, hvor der er netherwart og soul sand, så vil det være en løsning. Jeg tror også, vi kan craft soul sand. Jeg er ikke helt sikker. Og vi er der næsten. Jeg synes, vi næsten var der. Yep. Skal jeg ikke have en A Terrible Fortress? Nå, det er ikke sikkert, at de der en, hvad hedder de, achievements, der er i vanilla, de fungerer, når det her ikke er et almindeligt fortress. Jeg ved ikke, om spillet pauser, når jeg kigger her, men jeg mener, vi har fået lavet nogle ting her. Ja, inflict over 20 damage. Det var faktisk med min bue, jeg gjorde det. Og så har jeg lavet en Paxel. Så har vi Sugar Daddy. Ja, place snare to grow sugarcane seeds. Og ja, det har vi gjort. Jeg har ikke lavet en mattock endnu for Tinkers. Så jeg har slet ikke lavet noget Tinkers endnu. Jeg ved ikke så meget om det, hvis der er nogen af jer, der ved, hvordan man laver nogle fede ting i Tinkers. Så må jeg gerne give mig besked. Det ville være fedt. Nå, lad os prøve at tage et hurtigt kig rundt her. Det ser ud som om den fortsætter herover. Måske. Eller så ender den der. Wow. Get back. Okay, vi løber den her vej i stedet for. Kan vi komme herind? Hvor skal vi lige spise? F3B, du er det herinde. Er det godt så? Okay, godt. Jeg kan godt lige slå det til. Det er ikke så kønt, men det hjælper altså meget med at se, hvor der er monster. Specielt, hvad hedder de? De der, dem her. De kan være virkelig svære at se, fordi de er sort på en mørk baggrund. Jeg synes, jeg har fået mange af dem ihjel, men jeg har ikke fået skold endnu. Hvilket synes jeg er underligt. Hold op med det. Der er ikke nogen, der kan lide dig. Godt. Au. Hvem skyder? Push shoot. Dig. Okay. Lad os se, om vi kan finde noget. Find det end der i hvert fald. Kommer du herned? Hallo? Her? Vil du komme herned og tale med mig? Hvis nu gør sådan her, kan du så? Kom så. Godt klaret, ven. Okay. Fik vi noget fra ham? Ingenting. Jo. Det var bare... hvad hedder det? Et fence. Jeg troede lige, det var et hul. Ah, her har vi noget. Fedt. Okay. Nice. Okay. Jeg skal komme ud herfra. Kan jeg ikke bruge den her? Sådan. Ja. Fedt. Okay, lad os se, om vi kan finde en kiste. Og så komme ud herfra. Ej, det er mørkt. Nå, der er så et rum mere her med det samme i. Men det kan vi lige så godt tage nu, vi er her. Hallo? Det lyder som om, vi har gæster heroppe. Det er alle de her ting. Det kan være, der er en blaze spawner heroppe, måske. Eller bare én blaze. Jeg kan godt tænke mig at finde en kiste. Det er ikke sikkert, der er nogen her. Jeg har ikke noget. Jeg har glemt at tage kul og... Hvad hedder det? Hov, der er en robot. Jeg glemte at tage kul og træ med herinde, så jeg kan ikke lave flere... Hvad er det for en lyd? Jeg kan ikke lave flere fakler, desværre. Det er fordi, jeg spiller modded, så alting er helt anderledes. Jeg har heller ikke alle de samme tools, jeg plejer at have på de samme steder på min hotbar. Og det er vildt forvirrende. Okay, jeg tror ikke, der er mere herinde. Oh, hej! F4. Mange af dem er referencer til film og popkultur og sådan noget. Jeg kendte ikke lige FA4-referencen der. Ja, jeg ved ikke om... Oh, der kommer The Robots. Det kan vist være hvad som helst. Marvin, det er fra Hitchhiker's Guide to the Galaxy. Marvin, han er en deprimeret robot. Han er faktisk ret sjov. Nå, jeg tror bare, vi skal ud herfra igen. Medmindre der er noget heromme. Der er et eller andet her. Fik vi noget? Ikke noget, vi kunne bruge.
Jeg kan ikke se nogen kister endnu. Hallo? Wow! Hvad er det? Hvad er du? Nå, du er en flagermus. Ja, der er normalt heller ikke flagermus i noget, var. Her er en kiste med... absolut ingenting. Af værdi. Det lyder som om, der måske er en spawner heroppe. Siden der er så mange, der skyder på en gang. Hvordan kommer vi mon op til den? Eller er de oppe på taget, måske? Hallo? Jeg tror, de er deroppe. Ja, de er bare lige over her. Okay, dem kan vi godt lade være. Se, om vi kan komme ud igen herfra. Jeg tror, der stod en gut lige der. Ham løber vi bare forbi og lader, som om vi ikke så ham. Det er lidt uhøfligt, men sådan er det nogle gange. Jeg kunne godt jeg ved ikke, om det overhovedet er muligt at få skold for dem her. Måske skal vi have noget looting, halløjsa, før det kan lade sig gøre. Ja, får ikke rigtig noget spændende. Nå, hvordan er det, vi kommer ud herindefra? Jeg lavede en ting op her et eller andet sted. Okay, hvor var det henne? Og hvor bor jeg henne? Jeg har faret lidt vildt her, så det var forkert knap J. Vi må bruge det op, så vi skal den her vej over og op, tror jeg. Lad os spise en toffel mere. Flot skud. Okay, sådan. Nej, jeg har ikke. Okay. Jeg har kun set én ghast, som jeg har nakket. Der er ikke rigtig mange ghasts herinde. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg har kun set én af dem. Hvor kom vi op henne? Dernede. Okay, godt. Så kan vi lave nogle stiger på et tidspunkt, eller en eller anden nemmere måde at komme op på, hvis vi skal herop ofte. Stadigvæk ingenting. Okay. Jeg tror, det var her, jeg har hakket mig op. Jeg skal også sådan her. Så kan vi lade en spand vand blive her. Er den kommet ned? Han er lige dernede. Hallo? Ej, jeg fik ham. Udover at lave vand, ser det ud til. Så vi kan komme ud herfra. Jeg tror ikke, det her det er ligesom en 15, hvor du kan lande i en vandpyt og ikke tage skade. Jeg tror, her skal du have nogle flere... nogle flere... dyb vand. Så at tale, mens jeg slås her, det er ikke nemt for mig. Jeg er ikke så god til at multitask, gå og tyk gummi samtidig, sådan noget, det kan jeg ikke. Den er fed, den her bue her. Jeg kan virkelig godt lide den. Men det kan være, at vi skal prøve at kigge på noget og tænke os på et tidspunkt. Som sagt, så giv mig lige besked, hvis I ved noget fedt. Og husk, at det her, det er version 1.12.2 af Minecraft. Jeg ved ikke, hvilken version af Tinkers der er. Men vent, der var en lige her. No. Lad os lige komme lidt. Sådan. Ja, så hvis vi kigger op i toppen, hvorfor kan jeg ikke efter 1.12.2? Jeg ved ikke, hvad version af Tinkers der er. Og jeg ved heller ikke, om man kan se det på nogen måde. Måske mod options. Tinkers. Ja, 1.12.2 version, whatever. Jeg ved ikke, hvordan man ser, hvad version det er. Så det er, ikke, det er nemlig ikke ligegyldigt, hvilken version af Tinkers man er i, når man vil lave et eller andet. Skal vi se, om vi kan komme ud igen herfra. Du der. Ballade med at holde op med det. Hvad er det her? Nå, det var ham, vi slog ihjel dernede. Lad os lige komme af med det der, og så komme ud herfra. Der er ingen af de der gutter. Hold op! Øh!
som om du ikke er her. Bare løb. De opdager dig aldrig. Sneaky. Sneaky er så fox. Jeg ved ikke, om ræve de er sneaky. Løb væk. Løb væk. Åh, jeg tror, vi klarer det. Godt, lad os komme ud herfra. Jeg synes, det er rigtig fedt, at vi har fået lavet de der... det der ME-agtige system. Simple Storage hedder det, tror jeg nok, ja. Og så de der kister. Så vi kan have det hele herinde. Jeg lavede to af de her. Og jeg kan se, at den her den er ved at være godt fyldt. Og den her nede, der er stadigvæk masser af plads. Så jeg tror, den fylder op fra toppen af, og så nedad. Jeg prøvede at stille den anden kiste herovre. Det fungerede ikke. Så jeg tror kun, den kan forbinde til en side af gangen, så den vil ikke forbinde dertil. Der skal så have et andet kabel, så jeg tror kun et kabel kan forbinde til én ting. Det er lige værd at tage med i jeres overvejelser, hvis I vil lave noget af det her. Så, hov, og nu lavede jeg et random screenshot. Pyt med det. Jeg vil smutte for i dag. Det er stressende derinde som altid, men også lidt skægt. Tak fordi du så med. Kan du passe rigtig godt på dig selv og dem, der holder af, og så ses vi næste gang. Hej hej.